Sprogforståelsesprøve. Her har vi opgave 1. Vi har en sætning. Vi så den pæne kvinde danse smukt. Her har vi 6 ordklasser, der er repræsenteret. Den første ordklasse, det er stedordet vi. Funktionen, det fortæller, hvem der gør hvad. Vi så den pæne kvinde danse smukt, det er så vi, der så. Form, det er vi, det er så i flertal, fordi det er indikerer med en person selvfølgelig, fordi hvis der havde været ental, så havde der været jeg. Kendetegn, det kendes ved, at der står i stedet for et substantiv, f.eks. manden osv. Det kendes også ved, at de fremhører, hvem der tales om. Så vi så den pæne kvinde danse smukt her igen i sætningen, og så i den her sætning, det er så et verbum udsagn, fordi det viser, hvem der har gjort, altså hvem der gør hvad. For eksempel drengen løber, her så er det vi så, det er så vi, der gør noget, og de ser sig, eller så. Form, det er så af datid af se, og så er der kendetegn her, det er, at det kan sættes jeg eller at foran et verb. Og så er der den i sætningen her, det er et artikel af kendeord, og funktionen det er, at artikler de viser, om et substantiv står i ubestemt eller bestemt form, for eksempel træet eller træet, som er bestemt, og træer det er ubestemt. Og det viser også køn og eller tal. Form, det er det vil optræde som en artikel, hvis substantivet lægger sig til et adjektiv. Og det vil så sige, at den lægger sig op af pæne kvinde, så det vil sige, at den bliver så til et adjektiv, og den kan så selvfølgelig ikke bøjes. Så pæne i denne sætning, det er et adjektiv eller tilsord, fordi det fortæller noget om substantivet, f.eks. huset er grønt, den pæne er pæn, bla bla bla. Form, det er adjektiver, de bøjes i grad, f.eks. stor, større, størst, og i den her sætning, der er adjektivet i første grads bøjning. Kendetegn, går videre til. Der kan vi se, at hvis man kan se, at det ligger tæt på et navnord, for eksempel det grønne hus, huset er grønt, her kan vi se, at pæne, som er et tillægsord, ligger tæt på navnordet kvinde. Så kan vi kende derfor, at det er et tillægsord. Går vi videre til kvinde i denne sætning, og det er så et navnord. Funktionen, det betegner for eksempel indhold af væsener, og det kan jo være alt sådan noget mennesker og dyr og ting osv. Og formen her, det er så ental, fordi det er kvinde, det kan kun tale om én kvinde. Og så kendetegn, det er, at der kan sættes en eller et foran substantivet. Og så kaldes navnet. Så går vi så videre til smukt i denne sætning, som er et adverb eller biord. Og det er så, at et adverb er noget, der udtrykker noget med udsagn, altså et verbum, og det er så at danse. Det er kvinden, der danser, og hun danser smukt. Så det vil sige, at adverbiet, det udtrykker noget om udsagnet, og her der er smukt selvfølgelig adverbiet, og danse er udsagn. Og så form, der er så mange adjektiver, der kan bruges som adverbier, og derfor kan de så også gradbøjes, for eksempel hun synger smukt, hun har en smuk stemme, hun er den smukkeste danser. Og her der bliver det så bare form som i også første grads bøjning. Og så kendetegn her, det kan ses om de udtaler noget med udsagn igen, eller også om det ligger tæt på et verbum. Så går vi så videre til opgave 2. Her har vi den første sætning på dansk. Jeg løber lige nu for at holde mig sund og frisk. Verbet er løber. Funktionen det viser, at der bliver gjort noget af personen, og den her sætning er i nutid, så det viser, at personen gør noget nu. Og så igen, form nutid, personen gør noget nu. Personen løber lige nu. Kendetegn, det kan ses, hvad personen gør. I det her tilfælde, personen løber. Så videre til næste sætning. Sætning 2 her, som er på engelsk. I ate today because I have to be full, so I don't get hungry during the long trip. Oversættelsen her, det er, jeg har spist i dag, fordi jeg bliver nødt til at være mæt, så jeg ikke bliver sulten hen ad den lange tur. Her der er verbet ate, også dansk spist. Funktionen det viser, at personen har spist i dag. Formen her, det er før nutid, fordi det er noget, som er gjort, men som stadig har en betydning for den nutid, hun har nu. Så det vil sige, hun har spist, som er noget, der er blevet gjort, for at have en ændring, at hun ikke bliver sulten som en nu. Og så kendetegn her, det kan ses ved, at der er blevet gjort noget i datid-agtigt, som er så
betydningsfuldt for nutiden nu. Går vi til næste sætning, som er i tysk. Gestern ging ich 2 kilometer. I går gik jeg 2 kilometer. Verbet er ging, oversat gik. Og så funktionen, det er, at verbet viser, hvad der er gjort. For eksempel her, der er, i går gik jeg 2 kilometer, der er gjort det, at der er blevet gået 2 kilometer. Formen, det er ging, som er gik, og det er i datid, og for hvis det skulle have været i nutid, så skulle det være gå. Og kendetegn, det er igen et verben, at der er blevet gjort noget, og så i det her tilfælde, at der er blevet gået, altså i går gik jeg 2 kilometer, gestern gik ich 2 kilometer. Så går vi videre til opgave 3. Her har vi sætning 1. Hver dag spiller drengen, og vi skal have meget fokus i den opgave på verballedet, så derfor har jeg lige highlightet ordet her. Men hver dag spiller drengen, som er en fodboldspiller, med sin bold på fodboldsbanen. I de her sætninger, der skulle, i sætning 1 her, der skulle man have et adverbieled, et verballed, et subjektsled og et objektled. Og her der er hver dag, det er et adverbieled, og spiller, det er et verballed, drengen, det her det, drengen, det er så et subjektsled, og så bold, det er så et objektled. Og så her, redegørelse af verballedet, det er, at vi skal analysere, om verballedet det er transitivt, intransitivt eller kopulativt. Og her, der ser vi så, at det er subjektledet, som har noget at gøre med objektet, hvilket er bolden, og det er derfor, at verballedet er transitivt, fordi transitivt, det betyder, at det er subjektledet, der har noget at gøre med objektet, i det her tilfælde bolden. Derfor kan vi tydeligt se, at verballedet er transitivt. Så har vi så sætning 2. Drengen var træt, men hunden ville ud og gå hver eneste dag. Subjektledet, det er drengen og hunden. Verballedet, det er at gå, altså eller ud at gå, som det er helt i sætningen. Subjektsprædikatet, det var drengen var træt, at det er en subjektsprædikat. Det er noget, som har en yderligere omstændighed af subjektet. Og så har vi her adverbieled. Det er hver eneste dag. Og de her 4 ordklasser her, eller led, specielt led her, det var også noget, der skulle være i sætning 2 her. Og så ser vi så redegørelse her af verballedet her igen. Det er, at verballedet, det har ikke noget med et objekt at gøre. Det er bare, at det er hunden, der bare vil have en gåtur. Så der er ikke noget objekt, der har en forbindelse med subjektledet, og derfor så er det intransitivt. Ja.